Ja, hej med jer. Jeg laver lige sådan en lille video, der viser et par af mine OS-ure. Og det er i forbindelse med, at jeg har fået et nyt OS. Mit første OS, det var det her OS, et Carlos Costa Limited Edition på 47 mm. Og det er titanium. Det er et ur, som jeg synes er utroligt smukt med sine 47 mm på armen, så vil jeg sige, at så kunne det godt virke lidt voldsomt, men det er det faktisk ikke. Altså jeg synes, nu har jeg det fint med store ure, og det her på armen, det passer perfekt. Altså det er rigtig lækkert ur. Det er så mit mindste ur rent faktisk, fordi at min ur går fra 47 op til 55, så det ligger jo med nogen mening i den helt absurde ende af skalaen, men sådan er det, så sådan er det blevet. Og et nyt ur er kommet til, og det er mit nye Pro Diver fra USA, og det er altså 51 mm, så det er noget af en klods. Det tykkeste, han har sagt, glas jeg har haft i noget ur endnu, det sidder simpelthen i det her selve safirglasset, der er, det er 6 mm over i den her, og her er det altså hele 7 mm tykt. Så det er jo voldsomt, men det er jo meget, meget flot lavet, og som jeg godt kan lide ved begge urene, det er super let at aflæse, og det er nogle flotte skiver. Jeg synes kvaliteten er helt i top. Da det her ur det kom på Baselmessen i 2011, der var det helt klart noget, der gjorde, hvad skal man sige, der, altså virkelig tiltrak sig opmærksomhed. Ikke mindst selvfølgelig størrelsen, det er der ingen tvivl om, men også den unikke måde, de har lavet selve drejekransen på. Der sidder sådan en gummikant, som ikke går hele vejen rundt. Og den sidder på en lille skinne, der er monteret inde på kanten herinde. Og jeg kunne sagtens forestille, at man kunne pille gummikanten af. Men det er ikke sådan, at den er ikke lige på nogen måde. Man kan forestille sig, at der sidder sådan en lille, altså ligesom en lille krave nærmest, man kan sætte en ny gummikant på, hvis det var det. Men når man løfter op i selve lynetten her, sådan der, så kan man dreje selve grænsen og stille ind til den position, man nu ønsker, og så kan man egentlig trykke det ned igen. Og så selve, den er delt op nu. Nu kører den her for sig selv, og den klikker sig om i hak. Hvis man vil have den til at stå i samme position hver gang, for eksempel heromme, så kan man mærke, at den går sådan i et hak, og så sidder den egentlig fast igen, og så har man så en fastlåst drejekrans op, og den her drejekrans, som er noget keramisk materiale, den skinner simpelthen ligesom ny, også selvom uret nu er lidt ældre. Hvis man kigger på, eller sådan skal jeg sige lidt om fornemmelsen, når man drejer på den her, så kører det smooth og lækkert. Der er ikke noget udsat på det overhovedet, ikke. Det der er med det her ur, vil jeg sige, det er nok, at det er selvfølgelig ud over størrelsen, så er det, at det har den her gummikant rundt. Og jeg tror for nogen, der er det en dealbreaker, fordi at enten kan man lide det, eller også så er man ikke til sådan en gummikant på et ur. Det fjerner jo et eller andet sted, hvad skal man sige, i forhold til en normal drejekrans, så gør det jo noget ved uret, når man ser det. I det her tilfælde er det jo selvfølgelig en praktisk foranstaltning, som bare gør det lidt lettere at betjene uret. Jeg vil sige, at når man ser uret på billeder, så synes jeg, at gummikanten virker voldsommere end dem. Når man får det i hånden, så synes jeg faktisk ikke, at den er ikke så dominerende, fordi at uret det tager rigeligt over med sin størrelse. Jeg synes faktisk, det er rigtig fedt. Jeg kan godt lide farven på uret, den sorte skive, og det er lækkert at læse også, når der er lys på. Lumen på det er ikke, det holder lang tid, men det er ikke sådan, at man, som jeg siger, er ved at falde bagover. Altså det er okay at,
og meget fornuftigt, den måde, den lyser på. Så noget, jeg er ret begejstret for, det er selve længden. Hvis man kigger på længden på det her, så kan man se, fordi det er så bredt, så går længden her ind i, altså den bliver simpelthen smallere og smallere, og ledene de bliver tyndere og tyndere, hvilket jo så gør, at bærekomforten den er helt i top. Selve låsen hernede, den er også det er super let at få af med de to håndtag, der sidder her. Og så sidder uret altså bare godt på håndledet. Det er selvfølgelig grundet den tunge, altså keramikkransen ved jeg ikke, hvor meget vejer, men der er ingen tvivl om, at glasset har noget at sige, når man mærker vægten på uret. Fordi det er jo titanium, så det burde jo være let, men der er virkelig noget vægt i det, men meget, meget behageligt at gå med. Der følger en gummirem med til det også. Den har jeg ikke prøvet endnu, men den virker meget, meget lækker blød egentlig, og nu vil jeg lige gå med det med linken på, og så kommer der nok en dag, hvor jeg får lyst til at prøve at sætte gummirem på også. Men jeg synes, det er meget smukt ur, og lad os prøve at sætte dem sådan op ad siden af hinanden. Man kan se fra siden af. Altså man er ikke i tvivl om, at det er OS design, når man ser det. Det er tydeligt. Vægt på de her to uger, der er det klart, at den her over, det er sværvægteren. Den tynger godt til. Selve skive layoutet indeni har jo også de her bølger. Jeg ved ikke, om man kan se det på videoen, men jeg synes, det er nogle utrolig flotte, gennemførte skiver, der er på ugerne. Jeg føler, at når man får det her i hånden kontra den anden her, så går man lige sådan en tak op ad stigen, føler. Jeg synes, den her den har lige lidt mere, der er lidt mere power, bedre værk i, og det er jo en kronograf, som sagt, og hvis man kigger på de her, så er det meget, meget lækkert lavet. Altså det er virkelig tale om super kvalitet, når man rører ved de her ting og spænder og sådan noget. Der er ikke noget slinger på nogen måde. Det er virkelig, virkelig gennemført. Så det var altså mit OS nummer 2. Og hvem ved, hvad det næste bliver? Det er jo ikke til at sige endnu. Men lige nu, der glæder jeg mig så bare over det her nye ur. Så selve OS er jo at finde på her i 2014 på basismessen igen med in-house værk, men det synes jeg nu egentlig mange kommer med, og det er jo spændende at se, hvad der ellers sådan dukker op hen ad vejen. Men jeg synes, det her det er ret unikt. Jeg ved ikke, om de laver noget, der matcher det her. Det er svært at sige. Det har jeg ikke lige fået luret af, men om ikke andet, nu har jeg i hvert fald fået det her som et af de, jeg vil sige, så et af mine yndlings OS ure, og jeg kan så dem lige begge to, men jeg synes virkelig, det er to smukke ure på hver sin måde. Yes, men jeg vil lige sådan vise lidt fra siden af, og lige tage det op imod det andet størrelsemæssigt. Så meget forskel er der heller ikke fra de 47 til de 51, hvis man kigger på det. Det er der ikke, men ja, man kan sikkert godt få en fornemmelse for det, og de minder lidt om hinanden, men vægtmæssigt er der i hvert fald helt klart en forskel. Jeg har ikke vejet ugerne, og det kan være lige meget. Altså, der findes så meget video af det i forvejen på nettet af de her uger, og der er unboxing og alt muligt, så der følger en super fed kuffert med, som er helt i særklasse, altså med skruetrækker og rem og papir og bøger, jeg skal give dig. Altså virkelig en meget, meget lækker produkt. Så ja, men det var alt for denne gang, så jeg smutter. Hej med jer.